guys, alle sammen velkommen til en video. I dag vi har spillet 5M, så håber bare virkelig, vi tager imod den her video. Jeg håber virkelig, vi smider et like og bare smash den der subscribe-button. Jeg tænker bare, vi går ind til videoen nu. Men lige nu er vi inde på noget til Real Universe. Ja, og jeg ved ikke, hvorfor jeg er her, vel, men jeg ved ikke, jeg har min garage sæt på. Der. Seriøst. Så jeg tænker bare, vi kommer ned til Lamboen, så kører vi ned til Midtby. Så til Midtby, skal vi se, hvad er det skade på bilen, ja. Jeg tænker bare, altså vi skal bare lige ned her, så jeg tænker bare, at vi tager en fisk. Det tager lidt til lang tid. Så bare lige sætter mig til middag. Der er nogen, der vil tage lige sikkert en forlygtsnor, bare hvis køber jeg for dem to. Hvad ved du dig, hvad? Ikke prøv at tage fuck Lambo, mand. Fuck, lille luder. Ja, nice. Jeg prøver at lade den på dig. Ja, du bliver bandet. Desværre, du bliver bandet. Ja. Ej, det er nu her. Fuck, de lille luder. Ej, for en hygge skyld, ikke, drenge? Kom. Hvad så, drenge? For satan. Slap af. Jeg har en CD. Jeg har det er dit fucking lille. Ja, jeg har Hvad laver du? Hun er en kvinde. Du skal ikke skyde hende, mand. Din fucking lille autist. Du skal ikke skyde hende, mand. Så har jeg du får lige en penge her. Jeg skal da bare ærlig. Luk røven, din lille kælling, mand. Ja, men Jeg bruger det i røven, ja, hun din bliver far, bandet. mand. bliver bandet. Er hun Okay. bandet, eller hvad? Ja, så får du bare lige et kick. Kick? 2 Yep. millioner her. Ja, jeg går ind og... Du, Går du ind og melder den til Fejl Danmark, eller hvad, søde ven? Nej. Nå, ej, det troede jeg. Fordi hun sidder og fucker, det emmer alle hernede, jeg har klippet af det, lille luder. Lille luder, simpelthen. Har du mere at sige? Fuck, lille nære. Jeg? Nære også nu. Ja, Det du lyder som om, du faktisk sidder er ved at tude nu. Nej. Så lyst det ikke mig, der sidder en lille Altså, nære, vel? hun får simpelthen Underudviklet lortunge. Hun er fandme også Rangt lortestaff. taget, mand. Ja, det gør hun. Lortestaff. Det mindste er hun. Bøsse. Ja, goddag. Hold da op, der er godt nok mange, der er blevet af det her. Det er en admin, og hun, din pige, som der er i de 105. Jeg sidder op til YouTube-video, og jeg har klippet af det, hvis det skulle være det. 105. Ja, i de 105, det er en pige, hun har skudt os alle. Jeg kom med, Det er ikke engang hun gav mig, 105 for band nu. 105. fordi hun gav mig kick, siger, Modder, MODD, ja, modder, sådan. kan du lige genopleve mig? Jeg sidder og laver... Hvordan kom han lige op? Det ved jeg ikke. Okay, hvordan kom I lige op? Nej, jeg var det ikke. Du var Jeg blev bare bandet, hvis leder. du ikke siger det. Du har 3 Det var sekunder. ham, han blev også skudt. Død igen. Han blev skudt, og så blev jeg kick. Og så da jeg var her og kollabede... Jeg blev ikke skudt. Sådan, jeg døde af en eller anden mærkelig mand, som der lige Hvordan kom du så op igen? Det var jeg ikke. Okay, jeg prøver lige at tale med dig. Ja, gør det. Ja, hvad? Put around the floor. Så, vi ses. Ja, vi ses. Har du Ses. Yes. Okay, enough. Børnehavebenchen. Flot, lille lavvo.
våbenring. Så har vi skaffet os en fucking lampe derinde. Yes. Jeg finder bare lige nogle med dem, og vi har givet ham med dem garage. Det er sådan vattnet. Så det var ikke så sjovt. Men ej, det vil jeg fandme gerne. Jeg har lige... Nu var Ja. Au. det ville være lidt sjovere, hvis kokain og Stop nu, du får børn. Du får børn, hvis du ikke stopper. Hvorfor sidder du og køber folk ned? Hvorfor sidder du og køber 3 personer ned? Han er lige skudt mig. Og jeg er kriminel. Man kører ikke folk ned, selvom man er kriminel. Jo. Nej, man gør ikke. Men han altid skyder på mig. Selvfølgelig gør han det nu, når du kørte dem Nej, ned. han gjorde det før. Jeg kom til kørende, så peger jeg pistol på mig og skyder mig. Og så kører han væk, og så prøver han at skyde mig, og så kører jeg ham ned. Ja. Men så lad være med det næste gang. Ja. Jeg er nødt til at... Jamen, det er ja, jeg tror ikke på det der. Fordi jeg sidder her. Jeg må gerne køre, fordi jeg gider ikke blive sprunget i luften. Ja, bare kør. Du går bare begge til. Hvis jeg går her og ser, om der kommer nogen, så kører vi bare. Nej. Det er også træls. Det er lande. Så jeg siger det på visken. Ja, hvor er stak jo? Yes, der er. Skal du have lift? Skal du have lift, Marker? Nej, du kører bare. Så når han kører, så kører han ned. Ja, det er jo flot, det der, ikke? Er der jo Hallo. Seriøst, lad være med mod. Det er jo ikke sjovt. Det er jo ikke sjovt at mod. Det er jo ikke sjovt, hva'? Hallo. Ja, nu har jeg begge. Kom mig. Jeg må da sgu da ikke. Jeg har... Jeg har kørt derned 100 gange, og du døde ikke. Jeg ser også VDM og Det er jo mig. VDM. Ja, fordi jeg ved, at han sidder på dig. Jeg må da ikke. Prøv lige at skyde mig en gang og så se. Jeg har, Ja, man kan godt tage det af. jeg har Man kan godt tage 42 HP. Ej. Det har jeg. Nej, jeg har ikke. Må jeg godt tage starten til en YouTube-video? Eller så at lave. Ja. 212, undskyld, at jeg kiggede dig. Jeg fandt ud af, at det var ikke dig, der startede det. Det var da træls. Jamen, du skal da, du skal sgu da heller ikke. 221 kom i support. Hvorfor? Hvorfor skal jeg det? Fordi hvad? Fordi du modder. Det gør jeg sgu da ikke. Så. Ja, jeg bander ham for modder komme i support. Altså, jeg kan godt, hvis du adder mig på Discord, Du skal komme i supporten. jeg er på Discord. Hvorfor? Så kigger jeg dig lige, så du kan join den. Ja. Altså, Kan jeg godt lige kigge dig? Må jeg gerne lige kigge dig? Jeg har skrevet i Discord. Nej, man kan ikke se det. Jeg kigger dig lige. han kan sgu da bare lige. Vi ses på
håber, I vil like os. Vi ses.